Bjerregård Camping er en aktiv familiecampingplads i rolige naturskønne omgivelser på tangen mellem Vesterhavet og Ringkøbing Fjord, 15 km syd for Hvide Sande. Campingpladsen ligger med en skøn udsigt helt ned til fjorden og har sin egen lille sandstrand. Ringkøbing Fjord er et af Nordeuropas bedste områder for vandsport, og med vand på begge sider byder Bjerregård Camping på helt ideelle forhold til wind- og kitesurfing. Du kan også leje en kano eller prøve at suppe. Pladsen byder blandt andet på følgende faciliteter: rigtig gode toilet- og badeforhold, en fin legeplads, trådløst internet, cykeludlejning samt et minimarked med blandt andet friskbagt brød. Idyllisk tilbagetrukket med en storslået udsigt ligger vores luksuriøse mobile homes og campinghytter med plads til op til 6 personer. Stemningen på pladsen er meget familiær, og folk mødes ofte på tværs til beachvolley eller bålhygge. Vi glæder os til at se dig på Bjerregård Camping.